Langt om længe er det altså blevet juleferie, og det betyder selvfølgelig, at der skal pumpes nogle motherfucking videoer ud på kanalen. Og jeg har allerede 10 sekunder ind i videoen sagt F-ordet, så yes, demonetized. Det kan jeg tjene en skid på det anyways. Skal vi helt ærligt, så har jeg været sådan lidt tør for i dag. Jeg har ikke vidst, hvad jeg skulle lave helt præcis, om det skulle være et eller andet sådan, selvfølgelig noget FIFA-relateret, men hvad skulle det være i FIFA, så har jeg, så er det endt med, at jeg slet ikke har optaget noget overhovedet. Så i stedet for tænker jeg, ved du hvad, vi prøver noget nyt. Jeg vil prøve at se, om jeg kan bevæge mig lidt over i noget generelt fodbold, uden at det bare skal være FIFA. Selvfølgelig skal det stadig være, altså det skal bare være sådan, jeg bliver bare sådan fucking beauty fashion vlog eller noget som helst. Don't worry. Men altså, at jeg laver noget andet end kun FIFA. Så sådan noget som for eksempel noget fodbold, og som vi skal lave i dag. Vi skal lave en fodboldquiz. Vi kan se, jeg er inde på det her. Jeg har egentlig bare søgt på soccer inde på Sporkle. Hvis man skriver football, så kommer der amerikansk fodbold frem. Det skal vi ikke have noget at gøre med. Vi søger altså inde på Sporkle her, hvor jeg har lavet en video med det før, og som fik okay, hvad kan man sige, respons på det. Hvis jeg sidder derude og ser med og tænker, hvad er det, Kraus? Jeg har sgu en quiz, du skal prøve at tage, eller kunne du prøve den her quiz, eller jeg har lavet en quiz til dig, whatever. Lad mig endelig høre det ned i kommentaren, fordi jeg kan sagtens bruge det, specielt hvis det er noget. Altså, det der er fedt ved at lave quizzer, som I anbefaler, det er fordi, så ved jeg, at det er noget, I selv har kigget igennem, og det er noget, som ja, I sjovt nok selv gerne vil sidde og se, så i stedet for det bare mig, der sidder og finder en masse tilfældige quizzer. Lad os prøve at se, vi har den her, der hedder Mixed Soccer Logo, så man skal simpelthen gætte de to fodboldklubber, eller de to fodboldklubber, som der er blevet lagt sammen i et logo til sammen. Det synes jeg lyder meget spændende, måske lidt for nemt. Det må, ja, hvis det det her, der er standarden, så tror jeg, det bliver rimelig nemt. Ved du hvad, vi prøver også den der. Okay, ved du hvad, vi giver det et skud. Det kan være, der er en, der er udfordrende. Nu får vi så i hvert fald, lad os hoppe direkte ind i det her. Starter så ud den første her. Jeg ved ikke, skal man skrive Manchester United? Hvordan skal man skrive det? AC Milan. Okay, man skal bare skrive dem ind. Super. Her har vi, ja selvfølgelig, det er jo Chelsea. Chelsea og PSG. Det kan man godt skrive. Super. Okay, her har vi, det må være Bayern og Leicester. Yes, sir. Okay. Det er faktisk sådan, altså den er så ret nem, men det var sådan, hvor man skal tænke lidt over dem. Okay. By the way, jeg der sidder og siger, hvad, altså spil endelig med dig hjemme selv, hvis det er, jeg har lyst til det. Jeg ved godt, at nogle gange, så går jeg bare hurtigt igennem, og så kan jeg ikke engang nå selv at gætte. Men hvis I kan nå gætte, så ja, gør det endelig. Vi har Real Madrid, og vi har Barcelona. Yes. 4 ud af 20 indtil videre. Det har den. Okay, så igen, der er nogen, der er sådan en lille smule, om man lige skal tænke. Det her, det er Olympiakos. Er det med K eller C? Der kan jeg sgu ikke huske, det finder vi ud af. Det var med C, okay, men K blev også godtaget. Okay, det her, det er i hvert fald bare Leverkusen. Det kan man bare skrive Leverkusen. Og så ligner det ligner Dortmund, det må det næsten være. Yes, sir. Okay, super. Den her. Okay, wow, det er faktisk et fedt, unironically fucking fedt logo, det der. Vi har Wolves, så har vi Roma, må det være. Det er det også. Og det her, wow, okay. Det ser faktisk ret cool ud, man har lige smidt Marseille-logoet op i hjørnet der, og så er det selvfølgelig også Santos, den brasilianske klub, som Neymar faktisk kom fra. Og det her, det tror jeg, de mennesker, der er fan af de her to klubber her, de synes nok, at det her billede, det burde ikke eksistere. Det er to ærkerivaler. Her der har vi, wow, okay, vi har i hvert fald Juventus. Den er ikke så lang, der er ikke så meget kommet der. Er det Palermo? Wait, what? Hvad fanden er det i midten? Eller hvad fanden er selve? Altså, i midten, det er jo Juventus logo, men hvilket logo ser sådan ud? Den er wow. Den er faktisk virkelig, virkelig svær. Fordi det eneste, du har, det er jo bare, altså, der er ikke noget, der sådan indikerer, udover at det bare er et logo, der ser sådan der ud. Det kan jo være hvad som helst næsten. Og den springer vi lige over. What? Okay. Den giver sig selv, specielt når du rent faktisk står Amsterdam dernede. Vi har selvfølgelig Atletico Madrid og Ajax. Yes. Næste her, det er i hvert fald Watford, men hvad er det der inde i midten nu? Jeg ved, jeg har set det før. Men hvor fanden, wow, okay, så det er sgu lidt udfordrende det her. Okay, fair play for det. Men hvem fanden er det nu, der har den der, det der mærkelige ikon der? Det kan jeg ikke engang. Det kan jeg legit ikke engang huske. Nej, okay. Det her, det er i hvert fald PSV, og så er det Arsenal, der er det faktisk virkelig. Igen, fedt logo. Mange af dem er faktisk virkelig fede. Det der, det er knap så fedt, men den er til gengæld meget nemmere at gætte. Inter, og så er det selvfølgelig Everton. Den her, den er også okay. Jamen, det er Stoke, og så er det Palace. Kan man, okay, skal man virkelig skrive Crystal Palace? Okay. Fair nok. Det her, det er Swansea, og det er Hamburg. Okay, man skal bare skrive Hamburg, man skal bare skrive Hamburg.
Norwich og West Ham. Ja, vi er der næsten mangler tre nu, og det her det er i hvert fald Derby, og så er det Blackburn. Det var det sgu. Yes, og den fik vi så åbenbart. Ja. Og så er der Shakhtar Donetsk og Basel. Eller hvad? Ah, vent. Jeg tror der et eller andet Shakhtar sådan der. Ja, der var lige et H ekstra der skulle ind der. Det her det er Aston Villa og det er Spurs. Så har vi to tilbage. Om så sjovt, jeg kan virkelig ikke. Så jeg ved godt at der er et eller andet, altså jeg ved lige snart jeg ser det, så ved jeg 100%, når jeg er det selvfølgelig dem der har det. Det er altså, der er ikke nogen tvivl om det er Watford selvfølgelig det første. Det giver lidt meget sig selv. Men hvem er det der har den der? Jeg kan virkelig ikke huske det. Den her kan jeg overhovedet ikke se mod af. Hvilken klub har sådan et logo med den form? Fordi, altså, logoformen har jeg jo set før. Men fanden er det lige, der har det? Det vil ikke. Ej, det kan umuligt være Genoa. Hvordan er det nu, der ser ud? Nu skriver jeg bare noget ind. Det er ikke Genoa. Det var heller ikke Palermo, så vidt jeg så forstået på det før. Nej, det var nemlig ikke Palermo, fordi det synes jeg ligner det meget, men hvem fanden? Ja. Seriøst, er det her man skal give op? Jeg fandt lige ud af, at jeg slet ikke kunne se tiden, imens jeg optaget det her. Det er fikset nu, jeg har sat mig ned i højre hjørne her i stedet for. Super. Men den her, skal man give op? Skal man give op? Jeg kan ikke se mig af det. Vi gør det. Det er Fiorentina, selvfølgelig. Så det var en italiensk klub. Det var også lidt der, jeg hældte til. Men jeg tror nok ikke umiddelbart, at jeg havde gættet den, hvis jeg skal være helt ærlig. Den her, det var Fulham. Ja, der var den. Det er Fulham, der har det. Og det værste, de har jo faktisk de her sorte-hvide farver, så jeg burde faktisk kunne have set den, fordi jeg brokker mig lidt over det der med, at jamen, det er svært at se, fordi det er bare det samme farver som Juventus. Well, deres normale logo har også de farver der. Okay, my bad. Vi kan se, at vi fik altså 90%. Den gennemsnitlige er 65, så I'll take it. Okay, så jeg prøver at lede efter nogen, der har noget, der er noget lidt specielt til, i stedet for det bare sådan, get den her spiller, og så er det bare billeder af Messi og Ronaldo og Neymar og alt muligt. Jeg kan godt lide dem, der er, sådan, der er lidt anderledes. Den her faktisk, synes jeg lyder utrolig spændende. Den hedder Soccer I Love You Man. Det man skal simpelthen nævne, de fodboldtrænere og spillere, der har været sammen ved to forskellige klubber. Så det kunne for eksempel, så skal jeg finde på et eksempel. For eksempel Matic og Mourinho. Matic og Mourinho var sammen i Chelsea, og de var også sammen i Manchester United. Bare et eksempel på det. Lad os prøve at gøre det. Lad os hoppe ud i det her. Vi kan se, at vi er inde på det her, og vi kører altså her. Yes, Porto, Chelsea og Real Madrid, wow, de har faktisk været sammen i helt tre klubber, dem her. Det er den ene, der er selvfølgelig Mourinho, og den anden, det er så skriver den nu, og det er selvfølgelig Ricardo Carvalho, hvis det er sådan, man staver det, yes. Ricardo Carvalho, kæmpe Chelsea-legende, ikke så meget at komme efter der. Den her, den kender vi også godt, det er selvfølgelig Harry Redknapp, skal vi vide, man bare skal nøjes med at skrive Redknapp, og så skal man selvfølgelig også skrive, det er, hvad nu han hedder, Defoe selvfølgelig. De har været sammen i både West Ham, Portsmouth og Stuttgart Tottenham før, okay. David Moyes, Fellaini, det var faktisk et eksempel, jeg overvejede at komme med lige før. Den her, den kan der ikke være så meget tvivl om. Den tror jeg, nærmest alle, der sidder og ser med på den her video her, kan gætte sig frem til. Ikke så meget at komme efter der. Jeg skal lige tjekke, om vi stadig kører. Yes. Super, den her, wow. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er faktisk sjovt. Jeg kan huske, at dengang jeg fandt ud af, at jeg tror jeg faktisk har spillet i Barcelona, var sådan helt, what? Men ja, det har han faktisk. Den ene, det er selvfølgelig Pep. Skal vi selv skrive Guardiola? Sådan der, kan jeg skrive ordentligt, sådan der kunne jeg, og så skal vi skrive selvfølgelig, jeg er Touré, der kan vi nøjes med at skrive Touré, super. Hvem har vi her? I Southampton og i Tottenham har vi simpelthen, i hvert fald Pochettino, og det ligner Wanyama, det må det næsten også være. Helt sjovt at tænke på, at Pochettino jo faktisk var træner for Southampton. Jeg kan huske, at det var, han forlod dem, hvor han faktisk fik, skrev Southampton ved svaret, hvor folk var virkelig ude efter Pochettino for at skifte. Det kan jeg tydeligt huske. Jeg burde nok speede lidt op her, fordi der er faktisk kun 6,5 minut. Den anden har vi selvfølgelig Chelsea og Leicester, da der er selvfølgelig Ranieri, træner for os lige inden, at Abramovich han tog over, og så har vi selvfølgelig Robert Hoof, kan jeg stave til det? Yes, sir. Lidt sjovt at tænke på, at han har spillet i Chelsea, men ja, det har han faktisk. Her har vi Wigan og Everton, og den ene, det er selvfølgelig
Ja, kan vi bare skrive Martinez? Ja, Roberto Martinez. Og hvem fanden er det der? Er det MacArthur? Nej. Det er ikke MacArthur. Wow, den kan jeg virkelig ikke se mod af. Både en, der har spillet i Wigan og Everton. Og jeg føler, det er en anden af de der Mac. Ja. Ved du hvad? Vi venter. Vi venter lige hurtigt. Den her, ja okay, der er selvfølgelig Carlo Ancelotti og legenden ham selv, Xabi Alonso. Kæmpe fan af den manual. Jeg vil altid elske Xabi Alonso. Kæmpe, kæmpe legende. Så har vi selvfølgelig her Roberto Mancini som den ene, og Mario Balotelli som den anden. De var simpelthen sammen i både Inter og City. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Men det giver selvfølgelig sig selv nu et eller andet sted, kan man sige. Både Tottenham og Barca her. Den ene, det, vi kender selvfølgelig. Fanden er nu, han hedder ud til højre? Ej, det irriterer mig. Det irriterer mig virkelig ikke at huske, hvad han hedder. Det er faktisk for dårligt. Han må til venstre, træneren. Jeg har set ham før, 100%. Jeg kan ikke lige huske, hvad fanden er, han hedder. Men hvorfor kan jeg ikke huske ham ud til højre? Det er faktisk pinligt. Det er direkte pinligt. Ja, vi hopper bare videre. I'm sorry. Vi har altså... Okay, ja, vi har selvfølgelig Joe Allen. Jeg skal skrive træneren først. Okay. Brendan Rodgers. Både Swansea og Liverpool og den anden. Det er selvfølgelig Joe Allen. Igen, så sidder jeg stadig og husker på ham der ud til højre før ved Barca. Det tildede mig virkelig. Her der har vi, ja, der er no way jeg gætter dem her. Lad os bare hoppe let og elegant videre. Her der har vi, hvad er det nu han hedder? Trinus venstre, det er Capello. Og spilleren. Hvem er spilleren? Det ved jeg faktisk, jeg kan ikke lige umiddelbart se det. Både i Milan, Real Madrid og Roma, så hvem har spillet for Milan, Real Madrid og Roma? Det kan jeg ikke engang svare på. Vi prøver at hoppe videre igen. Den her, den kan vi. Let's go. Det er selvfølgelig Rafa Benitez, som... Okay, skal jeg bare skrive Benitez i stedet for? Yes, okay, for vi skulle skrive Rafael Benitez. Fair nok. Og så er det selvfølgelig Pepe Reina. Yes, jeg vil lige så sige, om de skulle have med at skrive Jose Reina. Det skulle man heldigvis ikke. Og vi har selvfølgelig legenden Emil Heskey ud til højre og til venstre. Det er... jeg er rimelig sikker på, at det er O'Neill. Er det ikke det? Det er... hvad er det nu, han hedder? Jeg ved det. Jeg ved godt, hvem det er. Hvad fanden er det nu, han hedder? Er det ikke O'Neill? Jeg er rimelig sikker på, at det er O'Neill. Han kan vi ikke lige bare gætte? Vi kan selvfølgelig gætte Emil Heskey. Legenden. Her har vi Sam Allardyce. Og spørgsmålet er, hvem fanden ham, der er ude til højre? Bolton og West Ham. No idea. At all. Ham erkender vi Steve Bruce, og ham ud til højre. Hvad er det nu, han hedder? Det er ikke Mohammadi. Nej, det er det ikke. Det var El Mohammadi. Jeg skulle bare lige stave det ordentligt. Okay, super. Godt, jeg var lige ved at tænke, fanden var det nu for liv. Hvis det ikke var El Mohammadi, så var jeg virkelig i tvivl. Super. Den næste her, ud til venstre. Hvad er det nu, han hedder? Igen, se, jeg kan dem, men hvad er det nu, han hedder? Det er ham, der dansede der, hvor det var, at de scorede mod United i League Cup-finalen. Og ud til højre, det kender vi selvfølgelig godt, det er Caballé. Ingen tvivl der, men... Ej, det er for dårligt. Alan Pardew, tak. Jeg var lige ved at gå helt ud af det gode skin. Så har vi Toni Kroos ud til højre, hvad er det nu? Jupp Heynckes selvfølgelig. Spørgsmålet, om jeg kan stave til det? Det kunne jeg. Let's go. Toni Kroos, både for Leverkusen og Bayern München. Det vidste jeg faktisk overhovedet ikke. Så lærte jeg lige noget nyt der. Fedt. Herude til venstre har vi selvfølgelig Kenny Dalglish. Og til højre har vi Alan Shearer. Jeg skulle lige huske, hvordan man var, det var stadig til det. Okay. Så det vi mangler nu, det er at finde ud af spilleren her. Som jeg stadig er sikker på, er MacArthur. Men det er det ikke. Det er ikke ham, åbenbart. Ud til venstre. Ej, hvorfor kan jeg ikke huske ham her? Boys, den er helt gal. Den er helt gal her. Jeg kan legit ikke huske ham. Det er så forfærdeligt. Til venstre. Jeg føler, jeg har set ham før. Men jeg kan ikke lige... Ikke på samme måde, som jeg ved, at jeg burde gætte ham her. Det irriterer mig virkelig meget. Grænseløst nærmest.
Herud, altså der er no way, jeg har givet de to her. No way, jeg har givet de to her. Jeg glemmer faktisk at se, om det er. Om det er et eller andet navn, man har hørt før. Altså gæt ham her ud til højre. Igen, jeg kan ikke lige huske det helt præcis. Jeg er sikker på, at det her, det er... er det ikke Martin O'Neill, han hedder? Sådan her? Nej. Det glæder mig også til at se, hvem det er. Her der har vi... Ja, det her, det siger mig ikke noget overhovedet. Gættede vi resten? Vi gættede resten. Well, ja, der er ikke andet for, end lad os bare give op. Kevin Nolan, okay. Den har jeg ikke gættet. Den har jeg ikke gættet. Hvem har vi ellers? Hvem var det, vi ikke fik? Vi fik Panucci. Jeg havde aldrig nogensinde gættet den der. No way in hell. John McGovern og Brian Clough. Nej, jeg har aldrig gættet dem. Gary Lineker. Oh my god. Gary Lineker. Der var den. Selvfølgelig. Engelsk landsholdsspiller, angriber. Nok et af de største tv-ansigter lige nu, fordi han er jo, hvad hedder det, vært på, jeg mener, The Match of the Day, BBC, eller hvad fanden det nu er. Og så kan, ja, så kan jeg ikke, oh my, det er, ja, det er pinligt. Hvem er nu træneren altså? Det er, nå, okay. Navnet sagde mig ikke noget. Så den havde jeg måske nok aldrig gættet. Hvem havde vi her? Vi havde McCarthy. Yes, jeg vidste, der var McArthur, og så er der nemlig, der var nemlig en anden en. Fordi der er nemlig de her to spillere, de spiller ved Spectre i Palace nu, for der var nemlig både McCarthy og McArthur, men jeg kan ikke huske, hvad det var, den anden hed, og jeg gættede som McArthur, det var selvfølgelig den forkerte. Fuck sake. Resten hernede havde vi, yes, så, okay, jeg vil sige, den her, der, jeg var inde på den. Jeg havde nok gættet den før eller siden, hvis jeg lige havde taget mig sammen. Terry, aldrig nogensinde gættet ham. Geolinica, hvis jeg nu ikke var en fucking idiot, så havde jeg gættet ham. De her to aldrig nogensinde gættet dem. Aldrig i Never in Hell. Panucci havde heller aldrig nogensinde gættet. Martin O'Neill. Oh my god, der er sgu et ekstra L på, dude. Der er sgu et ekstra L på. I'm fucking done. I am so done. Der er sgu legit bare et ekstra L på hans navn. Fuck mig. Og så har vi selvfølgelig Kevin Nolan igen. Ham havde jeg heller aldrig gættet. Og that's it. 32 ud af 40. Jeg fik 80% rigtigt. Hvad hedder det gennemsnitligt? Det var faktisk kun 67, så igen, slog gennemsnittet, så altså, hey, I'll take it. Men udover det, så var det altså dag for den her quizvideo her. Prøv noget lidt anderledes. Jeg vil virkelig gerne høre faktisk, hvad I synes om det. Jeg der sidder og ser, hvad der ud, om det er noget, I synes, der er spændende. Når jeg skal gøre noget mere ud af, når jeg skal prøve at gøre anderledes. Og igen, hvis I synes, det er fucking spændende, og I bare så tænker, Kraus, jeg har bare lige nu fucking, I sidder legit bare derhjemme med sådan en kasse fyldt af de vildeste fodboldquizzer. Og I bare sidder, Kraus, værsgo, tag dem alle sammen. Altså, fyr. Endelig løs i kommentarfeltet. Jeg vil så gerne tage imod alias, hvad end I har af forslag. Om det er bøsninger at være på Sporkle, det kan være et eller andet end YouTube-video. You name it. Jeg er frisk på at tage et kig på det i hvert fald, om ikke andet. Men ja, udover det, så var det altså det for den her video her. Endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi alle som er sammen igen. Jeg skal nok arbejde på, at der kommer flere uploads på kanalen, der har været på det seneste, fordi nu er det rent faktisk ferie. Slut med alle de her ting. Selv da jeg fik ferie, var der rigtig mange ting, jeg skulle. Jeg havde en hel uge, hvor jeg literally skulle noget hver eneste dag. Jeg havde ikke en eneste lille øjeblik til bare at sætte mig ned og sige, nu skal jeg lave mit eget. Nu er der tid til det, og det skal der selvfølgelig udnyttes til det fulde 100%. Så igen, mere der kan sige end tusind tak, fordi alle som er sammen. Hvis I har nyt video, så glem endelig ikke at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.